Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. De franske værter skal spille deres anden kamp ved EM. Vandt jo den første mod Rumænien. Nu venter så Albanien, som må undvære deres anfører, efter han fik rødt kort i den første kamp. For det indflydelse på de spillere, de mangler deres anfører? Nej, egentlig ikke. Jeg har egentlig god tro på Frankrig hjemmebane. Dejligt hold. De vinder med mere end en. Ved du hvad, den håber jeg med på, Frederik, for jeg tror også, at franskmændene de får puttet et par stykker i kassen, og albanerne de får ikke lov at score, tror jeg. Jeg er også stensikker på, at Frankrig vinder, men jeg har så valgt at kombinere det med en lille fætter på under 10,5 hjørnespark. Der var 9 hjørnespark i Frankrigs første kamp mod Rumænien. Det her bliver en kamp ligesådan, forestiller jeg mig. Og der var også 9 hjørnespark i Albaniens første kamp. 2-10 til den. 2-10 til den, sådan. Jeg er også meget optimistisk på Frankrigs vejen. Husk på, at de tabte jo til dem i en af de her testkampe. Og den her kamp nummer 2, det er, hvad jeg vil kalde, træde i karakterkampen for Frankrig. Fordi det var en nervøs start mod Rumænien. De fik de nødvendige point. Nu skal de så lige bygge ovenpå. Det, at Karner mangler i centerforsvaret, gør, at det her selvfølgelig bliver en fransk sejr. Men lad nu være med at gå ud fra, at det bare bliver sådan en kamp, hvor Albanien bliver most. For de har stadigvæk en italiensk træner, og de holder ikke op med at spille med de der 2 firmandskæder. Jeg tror på, at Frankrig vinder, men de gør det med 2 mål eller mindre. Så den smalle i franske sejr, selvom Frederik er, vi tror altså på, at det bliver en klar sejr på minimum 2 mål. Hvem er der for ret? Hop ind på unibet.dk og find dit favoritspil, når Frankrig møder Albanien.